Hej alle sammen. Jeg vil gerne vise jer, at den her plade, det er Gorm Askjær Trio, Blodmånen og dig. Og hvis man pakker den ud herinde, så har vi en blodmåne her. Og nu vil jeg sætte den på. Og jeg vil gøre mig det lidt hyggeligt. Og så håber jeg, at I sammen med mig vil lytte på nogle af numrene her. Et lille smuglyt på pladen. Thank you.
Thank you.